Velkommen til Drukspillet anno 2011. Her er jeres værter, Andreas Knepgaard, Lasse Slemmert og André. Er I klar på at blive bankelamme? Drik 1 tår, hvis du har glædet dig til at være her i dag. Drik 2 tår, hvis du er kommet for at spille spillet. Drik 2 tår, hvis du drikker noget, der indeholder mindre end 6% alkohol. Drik 3 tår, hvis du har onaneret i dag. Nu skal I i gang med den første leg. I skal have shots klar. Spillet hedder Medusa, og her skal I have panden i bordet. Jeg tæller herefter ned fra 3, 2, 1, Medusa. Og på Medusa skal I kigge på en anden deltager. Hvis I får øjenkontakt, skal I begge drikke et shot. Skål! 3, 2, 1. Medusa. Hov, det banker på. Kan vide, hvem det er? Hej Yoda, velkommen til. Mange tak du skal have. Og tak for sidst, det var så hyggeligt. I lige måde. Vi er jo i gang med et spil, og vil du ikke introducere det næste? Et spil du siger. Ja. Nu skal jeg tænke tilbage. Sidste uge, der var jeg nede på Daisy Crazy. Crazy det blev. Der lærte jeg et spil. Opus det hed, tror jeg. Ja, vi skal spille Opus. Reglerne er: den, der sidder tættest på et vindue, starter med terningen. Slår man 6, skal man give den videre til venstre. 1 er det til højre, og på 3 må du give terningen til den, du vil. Ender du med terningen på droppet, taber du. Og hvad tænker du, taberen skal, Yoda? Taberen. Tag et shot skal. Gør jer klar med terningen. Opus starter om 3, 2, 1, nu! Godt. Nu skal vi videre til næste leg. Og det er en god gammeldags gang. Jeg har aldrig. Er I klar? Drik 2 tårer, hvis du nogensinde har kørt på scooter.
Drik 3 tårer, hvis du har løjet om din alder. Drik 4 tårer, hvis du har snydt til en terminsprøve. Drik 2 tårer, hvis du skal være bankelam i aften. Hvis du er en og ikke har tænkt dig at være særlig fuld, så bund. Hvis du ikke har færdiggjort din første genstand, skal du tage et shot. Hold da op, det banker på. Hvem er det, der kommer her? Harry? Er det dig, Harry? Alle sammen, vi har Harry Potter i huset. Kom indenfor, Harry. Ej, Harry, er du pisse stiv? Altså, de forstår jo ikke slangevisken. Men goddamn Leviosa er slut med en væg. Harry, kan du ikke lige komme noget konstruktivt her? Vi er faktisk lige i gang med et spil. Vandfald. Vandfald? Jo, det er da faktisk en god idé. Vi tager et spil vandfald. Og den største Slytherin starter. 3, 2, 1, nu! Håber I fik slukket tørsten i vandfaldet. Hvis ikke, kommer her næste leg. Vi skal lege højre, venstre. Verden vælger en, der starter med at drikke. Han drikker uafbrudt, indtil jeg har dikteret næste retning. Når jeg siger højre, er det personen til højre for den drikkende, der begynder at drikke, og sådan fortsætter det, til jeg siger stop. Vi starter om 3, 2, 1, nu! Højre. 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 Venstre. Frit valg. Det vil sige, du kan frit pege på en person. Venstre. Venstre. Frit valg. Frit valg. Højre. Og done. Vi går videre til næste leg. Den person, der senest har været på toilettet, må dele det antal tårer ud, som der er personer i dette rum. Den person i rummet... hvad søren, vi har endnu en gæst på vej. Hvem kan det være? Ej, jamen, det er jo Snader Swift. Velkommen til, Snader. Det er sgu godt at se, at du har været lang tid undervejs. Jamen, vi er lige i gang med en leg. Har du nogle inputs? Ja, det kan godt være mere end 2 køn. Lad os lige holde den til. Drik det samme antal slukke, som køn du har kysset med. Nå, hvad siger du, Snader? Har du endnu et input? Vi har allerede haft et underligt spørgsmål. Men okay, så lad os sige, drik et antal tårer per gang du maksimalt holder ned på en dag. Hvor mange tårer skal de tage? Ej, det er alt for meget. Ja, det er bedre. Så 2 tårer per gang du maksimalt holder ned på en dag. Okay, vi tager en opus til. I kender reglerne. Den, der ankom senest til festen, starter spillet. Og vi starter om 3. 3, 2, 1, nu! Get the fuck out of bed, bitch, go!
Det var en kort omgang. Taberen tager selvfølgelig et shot. Time to wake up, bitch, get up. Der er brev! Der er brev. Brev for hvem? Det er fra Chuck Norris. Chuck Norris? Hvad vil Chuck Norris? Han vil lege pejleje. Pejlej? Hvad er det for noget? Vi siger et statement, så tager du det antal tårer, som der er fingre, der peger på dig. Okay. Peg på den, der er mest fuld lige nu. 3, 2, 1. Peg. Peg på den, der er hurtigst til at bunde en øl. 3, 2, 1. Peg. Peg på den, der er den største orkan i lanerne. 3, 2, 1. Peg. Peg på den, der er den største svagdrikker. 3, 2, 1. Peg. Peg på den, der er mest tilbøjelig til at være med i Paradise Hotel. 3, 2, 1. Peg. Hvis I har noget tilbage i jeres glas, så rejs jer op, bund det, og have en kæmpe fest. Vi ses! Get the fuck out of bed, bitch, go. Get up, and they got going on. Time to wake up, bitch, get up. Get up, get up.